Hej, i dag skal vi spille Fortnite med Mikkel. Mikkel for de andre videoer lige have den rettet ordentligt. Jeg tror, I kan bedre se nu. Jeg håber, I kan bedre se nu. Jeg er på vej ind i Fortnite. Jeg kan seriøst høre, hvad du siger. Hvad? Kan I egentlig se skærmen godt nok? Okay. Nu tror jeg det er bedre. Ja, nu åbner den for mig. Mila? Ja. Hvad? Er mest Fortnite eller betaler kommer på den her kanal? Lidt begge ting. I dag med dig. Hvad? Jeg sad bare så lille til, det var en mand, der skulle til at... Åh, for helvede, mit. Åh, for helvede. Der skulle til at med dig, men så var det lidt, der skulle for. Så var det Venom, så tog han en lang arm og tog skelettet ned i lava. Ja, hvis det larmer lidt, så er det bare mig, der leger lidt med mit fingerboard. Mit fingerboard. De kunne høre noget, men man kan så bare... Oh shit. Like videoen, hvis I godt kan lide mit M&M-skin. Jeg gør den der. Ja, jeg har dørt dig. Jeg prøver lige en af mine fede emotes. Hvor er det et nyt skin? Har jeg egentlig flere ind i Battle Passet? Se, man kan få V-Bucks, hvis man køber Battle Passet. Hvad? Man kan få 100 V-Bucks. 100 V-Bucks. Så kan man få nogle V-Bucks. Mor, kan du godt lige lukke døren? Så kan man få alle dem her. Jeg vil rigtig gerne have den her. Den kan jeg rigtig godt lide. Ham her kan jeg rigtig godt lide. Ja. Hvad liker I, altså subscriber I ikke? Det skal I huske at gøre, jo. Det er en dum idé, hvis I ikke gør det. Ja, fordi kan I huske, når der kommer 10 subscribers, så er mig og Mila i Space Time. Ja, og så viser vi hinanden. Ja. Jeg har måske nok lidt chokolade rundt om munden, men det går sikkert nok. Nej, jeg var tæt på at lukke min computer ned, fordi jeg griner for meget. Hvad? Ja, jeg var tæt på at lukke min computer ned, fordi jeg griner for meget. Oh my god. Ikke tager jeg bare står på Gila. Kan du godt lade være, Mikkel? Vi skal frem materialer. Nå ja, der er våben hernede. Har du spillet uden mig, jo? Du kom i højere level. Ja, jeg spiller det meget. Hvor er du, Mila? Jeg har et våben. Ja, man får mursten, hvis man hakker sten. Mila, skal man sige noget til dig? Ja. Kan du huske, jeg vil ikke lave det her med den her aftale, hvor jeg tager Stuga, og du tager Mini. Og minigunnen, den er jo så svær at få. Hvor skal vi spawn? Kan vi ikke gøre det der, Mila? Jo, god idé. Okay, det ligner... Ej, jeg tog knaldrum. Jeg kunne bare se Jelle flyver. Hvad for en af gliderne bruger jeg, når det er den der glider? Jeg har bestemt fået dig fjender, Mila, fordi så kan jeg jo tage helikopteren. Skal jeg ikke tage helikopteren? Jo. Mila, skal du huske, at jeg er klar for os? Du løber ikke hen til mig.
mig, Milas. Der er en! Ja. Er der en? Ja. Nu følger jeg efter ham. Er det den person? De synes, jeg bliver dårlig, fordi jeg ikke aner, hvordan jeg sidder her. Kom, hjælp mig. Jeg siger det ikke. Jeg kommer. Og jeg har ikke noget våben. Har de våben? Nej, fordi der er kun én. Er han våben? Ja, men jeg fik ham næsten ned på grund af, at jeg brugte en pickaxe. Jeg har en Tommy gun. Skyd ham, skyd ham, skyd ham her. Jeg løber lige op til dig. Du ser, jeg er på vej, Milas. Jeg følger efter ham, så jeg hele tiden ved, hvor den person er. Skynd dig, Mikkel, skynd dig, skynd dig, skynd dig. Jeg er helt der. Hjælp mig først. Hjælp mig først, hjælp mig, hjælp mig, hjælp mig, hjælp mig, hjælp mig. Må jeg gerne få pistolen herinde? Den er der. Der var en rigtig god ting. Må jeg se, hvad der var? For at være sød, så giver jeg det den her. Den er legendary. Ja, det var det, jeg fandt. Hey Mikkel, jeg skal lige have det her våben hurtigt. Den er skud. Der er 30 skud. Må jeg få næste kill? Husk, det handler jo ikke om kød. Ja, du har lige fået ham der. Det var faktisk virkelig mig, der skulle have ham. Kom, ja, vi skal ned til Snoop Dogg's Mansion. Nok skal vi ikke lige starte med at tage det her hus her. Og jeg tager lige det her medkit hurtigt. Åh, for helvede. Her er der også vagter. Åh, for helvede. Hvis der man bazooka, når man ikke har flere skud, Milas. Nej, man gør. Skal Gør bare... man. Du ved ikke, jeg skulle lige have mine ben ud. Og jeg er i krig. Okay. Også hvis min telefon bliver Jeg holdt. mener, jeg er i krig. Men anden person. Nej, jeg ved at dø. Jeg har Okay. 60 liv tilbage. Jeg har fuld liv, jeg kommer. Jeg tror. Jeg prøver mig hjem. Jeg er inde. Våben! Skal jeg komme og hjælpe dig? Nej. Det er det våben, jeg fandt, Milas. Milas, jeg har fundet den der boks, der vi kan blive klædet af os ud som. Ja, godt. Så kan vi åbne de der to sække på. Skynd dig. 2 sekunder. Jeg skal lige have det på også. Det er så kan de, der skrider de der nemlig op for os, ikke? Så kan vi nemlig. Men vi skal lige finde stedet hurtigt. Har du fundet det? Nej, fordi jeg lige vil prøve at finde stedet. Fordi så kan vi jo åbne den der kiste. Nu ved vi, hvordan vi gør. Sniper! Jeg har en shotgun, Milas. Okay, godt. Jeg har en shotgun. Jeg har en shotgun. Nej, ikke lige nu. Vi skal lige... Jeg har en sniper med 20 skud i. Nej, vi skal jo finde stedet ned. Jeg kom i level 30, Mikkel. Jeg er level 32. Så jeg bare vil komme i level. Det var ikke her heller. Er du krig? Nej, jeg render egentlig bare rundt og ser, om jeg kan finde det der sted. Leder du også efter det? Ja. Milas! Så kan vi også snige os ind på andre. De der, så kan vi forlade os som vagter.
Jeg er ikke i krig, men... Der er fundet en kiste. Hvor? Mikkel, hvor er du? Vent lige der. Ja, jeg venter lige på mig, Mikkel. Den her, den er blå. Når der er skud i den. Ja. Og ned i toilettet. Var i toilet, vi var i. Og hvor er du? Nå. Der var det der rundt, der så var der toilet. Ja. Jeg håber, I bedre kan... Vi skal lige i gang med at lave en video. Det var Mikkels forældre i baggrunden. Jeg har ikke lige set min telefon falde ned. Bare, jeg undskylder, hvis min telefon lige var faldet lidt ned. Lad være med. Ja, hvad var det, der skyder? Det er mig. Det er mig, der skød. Vi er ved at lave en video lige nu. Ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg lyder som en eller anden fucking kælling. Det er bare min lorte storsøster. Ja, det er rigtigt. Hun er lort, ja. Der er en bil hernede, Michael. Jeg har en helikopter. Det var meget fedt. Jeg har fundet en lille kiste. Med shotgun. Hvad skal Milas, hvor mange tror du abonnenter? I tværer, Milas. Hvad er det, fordi vi skal lave Roblox? Det kan vi da også gøre på et tidspunkt, jo. Det er rigtigt, det kommer der på kanalen. Lidt mere, der har været. For en gang. Milas. Ja. Jeg har vedtaget det hele. Jeg er med fruen, Milas. Kæft, jeg døde næsten. Jeg kommer hen til dig. Er du i gang med bossen? Kæft, jeg døde næsten. Er du i gang med bossen, Milas? Er du seriøst i gang med bossen lige nu, Milas? Er du i gang med bossen, eller ej? Milas? Nej. Hvorfor skyder du? Hvordan nu så? Jeg leder bare lidt efter folk. Nej, der er en vagt. Vagten ved ikke, at vi der er en vagt på mig. Jeg synes, det er en vagt på mig. Thank you. Load that bitch up and shoot that asshole. Han sagde sådan her. Det var præcis det, han faktisk sagde. Han sagde. Er det rigtigt, de andre siger noget? Den der mand, han sagde. Lige siger det samme, som han sagde. Nu fik jeg mig, den skal jeg bruge mig. I skyder ikke efter mig, Milas. Afsted. Jeg troede, det der var en slager, men så var det ikke en slager. Hvorfor skyder du? Fordi
fordi jeg troede, det var en player. Den er ikke det, hvor... Er Fortnite ikke handler om at skyde players? Nu er jeg dum. Okay. Jeg troede, det var en player, så Vi skal finde sådan en rum, hvor vi kan sådan få andre. Så kan man komme ind nogle steder her. Man kan lige så godt også spørge sig ind. Jeg skal for mig lige kigge, der jeg har fundet. Jeg har engang fundet den eneste bazooka-skud i det. Jeg har allerede 9 skud til min. Jeg har 1. Der er storm, der er på vej ind. Nej! Jeg mistede min skin, Milas. Hvad for et skin? Robotskimmet, det har jeg mistet. Der er der også. Jeg skal lige dange det igen. Jeg skal faktisk også gøre det her, Milas. Hvor er den? Jeg kommer lidt over igen, fordi... Der! Jeg er med, Milas, hjem! Okay, jeg kommer, jeg skynder mig. Jeg er ikke blevet sur på mig, jeg skynder mig. Der er 2. Jeg har en bazooka. Milas, godt gør det. Bare hjælp mig dernede. Jeg døde sgu da også. Er du klar, det er en sindssygt epic en. Det er nok en af de bedste guns i hele spillet. Milas, man siger noget tættere. Jeg ved, hvorfor jeg er døde. Det er fordi, du kører væk fra mig. Det er derfor, jeg er døde. Undskyld. Hvor mange minutter har vi allerede filmet, Milas? Det er 17 minutter. Den. Det tænker jeg da. Creamy. Okay. Jeg er ikke ready nu. Jeg skal lige klikke her med Battle Passet. Fortnite Battle Pass. Altså, shit. At my ass. Der er Fortnite Battle Pass. Jeg har ikke fået nogen. Jeg ser lige, om der er nogen, der har liket på din kanal. Jeg har stadig 6 abonnenter. Kan I ikke bare please abonnere? Jeg please abonnere. Er det ikke rigtigt, Mine? Please abonnere. Ja. Jeg der ser med. Please abonnere. Lila. Ja. What? Jeg har lige spillet V-Bug. Jeg kigger lige i shoppen. Ikke lige nu, 2 sekunder. Samtidig vil jeg sætte. 2000. Lige før havde jeg 2000. Ja. Hej. Jeg skal lige have noget på. Har jeg det på? Ja, det har jeg. Snoop Doggy Doggy Doggy. Jeg håber ikke nogen, der så det der var fingre. Jeg hørte, tror det ikke. Ja. Du sætter stormbørn. Nu bliver jeg sur.
Jeg har mistet su. Jeg slår dig. Giv mig den. Jeg har skuddene. Vi er altså bare, vi skyder efter jer, når vi ikke er klar. Er det ikke rigtigt? Mm. Kan jeg se? Hvorfor spawner man ikke? Hvor spawner vi? De vagter der stadig. Der er ikke kommet ud nu, de vagter der. Hvad? Så vi kan bare give ud nu, Niklas. Hvad skal vi ikke? Er der nogen, der kan lide min nye... Husk at like, hvis I kan lide, hvis I kan lide min nye glider, så liker I. Det er en måde, så kan jeg se, I godt kan lide min nye glider. Nu virker comment section ikke, tror jeg. Ja, det vil jeg. Prøv at se min glider. Prøv at kigge op. Se min glider. Hvad er det? Prøv at se, det er min glider. Alright. Der er en person der. Se, der er personer. Mikkel, der er 2 personer. En er nede. Der er en, Mikkel. Jeg gjorde, så jeg kan se. Hvad er det, der bygger i mit base? Jeg nakkede det. Jeg nakkede også en. Jeg nakkede ham her, den anden her. Jeg har et medkit. Vil du have et medkit? Jeg har også med. Skal jeg lige vise dig noget? Så har du været gjort. Nej. Hey, må jeg gerne få den der tilbage? Hvad får jeg så? Den her. Nej, Den er virkelig god. jeg er ikke gået ind og kigge her. Men vi magter ikke lige åbne døren. Jeg magter ikke åbne døren. Jeg er mest... Ej, Mikas. Det er din egen skyld, hvis du dør. Hvorfor kom du så væk fra mig? Kom over til mig. Jeg har aldrig noget. Jeg kommer med det. Nej, jeg kan godt nok blive ramt. Hej. Hej Mikkel, vil du gerne køre? Ja. Hvorfor? Vil du gerne køre, Mikkel? Jo. Er det fint, du vil sidde deromme? Ja. Nej, jeg sidder her. Ej. God det ikke? Er det ikke meget godt? Ej. Hvor gør det for slottet? Jeg kan ikke. Ja. Har de opdaget? Nej, den er min. Den er der. Jeg har fundet det. Yes, jeg har fundet den der. Nu er jeg en robot. Er du robot? Vi er level 32. Du kan ind der, Mia. Ind. Jeg fik en. Kom ind, vi skal ind. Ham der Snoop Dogg er efter mig. Den dør. Snoop Dogg er efter mig. Akis. Jeg nok ham for dig. Hey, må jeg så også gerne få guld? Jeg mister liv. Ikke Nej, lade. han er nede. Jeg fik ham lige. Jeg er død.
Jeg døde sgu også. Hey, vi er samme level nu. Hey, skal vi ikke... Var det ikke meget godt, det der? Hvor mange minutter har vi filmet, Mila? 25 minutter, 6. Jeg tror, det var. Jeg håber, jeg kan se lidt bedre nu. Du var bare med min dum. Kan du høre mig? Hej. Nå, jeg gider sgu da ikke ind i videoen nu. Jeg tror ikke lige. Husk en like og subscribe, når videoen er slut. Ja. Kan du godt lide din storesøster? Mr. Bombastic Side-Eye. Meets me, Mr. Bombastic, Mr. Fantastic. Skal jeg sætte noget bedre musik på, Michael? Gør det ikke, hvis du gør det så. Musikpas. WC, heavy beat, to the heavy meal. Business, bro. Ja, der siger med. Hvis der kommer... Når vi rammer 20 like, kommer der... Hvad det hedder på playtøj. Clutchy playtøj, men det er ikke rigtigt, Mie. Jo. Det der spil, du ikke kan lide. Ja. Husk at like, husk at subscribe, hvis du lige sangen. Kan du godt lade være med at slå mig? Please lad være med det. Let the sheep hear the speed. From a heavy meal. Business, bro. Prøv at høre min glider. Jeg har bare lige sat noget musik på, fordi jeg blev lidt kedelig. Men det var lidt kedeligt at høre på Fortnite. Der lander andre, Mikkel. Ej, jeg er i krig. Det bliver sygt. Ej, jeg kan få se mit og kisterne her. Ja, nu er det med dig, Lila. Og hvad nu, du skal nu med dig? Jeg dør næsten, Mikkel. Jeg hjalp med at skyde ham der og skudt efter dig. Var det ikke sødt af mig? Jo. Døde du? Nej, jeg skal have en liv. Har du noget liv? Jeg skal have noget liv, Mikkel. Jeg har ikke noget liv. Hej. Ja. Okay. Jeg ved ikke, hvad det der var, men det lød meget dumt. Må jeg sige noget til jer? Ja. Ja.
Ronaldo eller Messi? Ronaldo. Hvis... Ja, jeg synes Ronaldo er bedre end Messi. Nej, han hedder faktisk gammel benzin. Jeg ved godt, han hedder gammel. Der er en spiller på vej, Milas. Der er en spiller på vej. Jeg er i krig, Milas. Jeg er i krig, så hjælp mig. Okay, jeg kommer. Han der bygger derhen, Milas. Jeg skal bare lige skyde den der. Den er røvet. Lige den der. Jeg skyder lige den der ærgerligt. Jeg tager playeren. Jeg fik røvhullet. Har du noget liv, Mikkel? Nej. Har du ikke noget medkit? Nej. Jeg kan lige noget. Det er for sjovt. Er du i krig? Er du da i krig? Der var en anden, der skød mig. Han er der. Hvad er der, Mila? Jeg ved, hvor han er. Skyd ham. Må jeg gerne dræbe ham? Har han ikke noget medkit, Mikkel? Han er... Han er en. Du tager alle killsene, Mikkel. Og du tager også alt medkit og sådan noget, Mikkel. Hvorfor tager du det hele? Du tager det hele. Jeg siger bare, jeg har ikke noget med. Hey Mikkel, du har den der, den giver fuld liv. Den der giver fuld liv, Mikkel. Tak, Mila. Ja. Ja. Jeg har knap noget liv. Jeg har kun skud til den her. Beskyt lige mig. Jeg beskytter dig. Jeg skyder. Jeg er stadig i gang med at dræbe den der. Nu er jeg færdig. Der var en grøn pump. Jeg gør det. Ham der player, han løb den der vej. Ham player løb den der vej. Jeg har kun nakket 5 meter. Jeg har nakket 3, du har nakket. Nej, jeg har nakket 2. Så jeg har nakket 3 meter. Jeg står bag. Jeg er blå kist. Mener du det? Ja. Hey, vil du gerne lige tage et våben? Hvis der er hey, vil du gerne lige give mig et våben mere, hvis der er et godt deroppe? Så nakker jeg nogen hernede. Der var den der sugkom. Så skal der rykke lige. Kan I se bedre nu, tænker jeg? Ja, jeg tæller mig også. Undskyld, hvis det gik lidt lort igen på kamera. Milas, jeg har en gave til dig. Kom lige ned til mig. Jeg er helt med dig. Kom lige herop. Kom herop. Det er et godt sted at gemme sig. Jeg er med at skyde ham. Der er 2. Jeg lavede Milas, hjælp mig. Jeg døde også. Nå. Hvad var det egentlig, du havde? Hvad for en gave var det egentlig, du havde? Det var en lysrød en. Milas, vi har snakket i 36 minutter. Ja, det bliver meget bedre.
tror, vi er snart færdige. Er videoen ikke snart færdig? Når vi kommer til en menu. Husk en like and subscribe. Vi ses. Hej.